Ja, han præsterer den ene kæmpe redning efter den anden, og så er der plads til Michael Fenger, og han udnytter den. Danmark på 10-7. Halvårige Michael Fenger i sin landskamp nummer 228 scorede sit landskampsmål nummer 500. Og han har mere held end hvad jeg havde før pausen. Fenger udligner til 12-12. For Jan Holpert. Og for anden gang scoring på straffekast ved Michael Fenger. Og ses op. Helt modsat. Jesper Holmriis, der var ellers plads til ham. Og der er også plads til Fenger. Og Danmark foran med 7-5 efter 17 minutters spil. Og scoret en gang til en. Russernes første udviste spiller, Duti Bajev, kommer på banen igen. Fenger reducerer til 11-15. Og stadigvæk mere end et minut tilbage. René Boritz er ude på fløjen. Ken Jørgensen til Michael Fenger. Og under Lavrov, ny reducering af Fenger. 12-15. Så fik vi alligevel noget ud af at være i overtal. Selvom vi er i overtal, for at ændre lidt på forsvarsopstillingen. For igen at kunne stresse det russiske angrebsspil. Fenger på straffekast. Har scoret én gang. Og for yderligere reduceret Danmark bagud med 8. 18-26. Michael Fenger, det er lang tid siden, vi har set dig spurte op ad banen i det tempo. Har du fået den anden ungdom? Ej, det er så meget kort vej i hvert fald. Ej, det er sgu... Jeg håber, jeg kan presse det sidste ud af citronen her under VM-turneringen. Ja, okay. Det var en lidt kedelig måde, I gik hen og tabte på, var det ikke? Jo, også fordi forløbet er sådan der kamp, ikke? Med utrolig stærk 20 minutter, så får vi to dumme udvisninger reelt, som var helt unødvendigt på Jatter og Erik. Og det gør så, at vi bedre med tre mål i pause, i stedet for lige eller forhold med nogle mål. Så har jeg ret i, at det virkede som om til sidst, at I ikke var klar over, at nogen af spillerne ikke var klar over, at hver eneste mål kan blive afgørende til slut? I virkede irriteret, synes jeg. Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, at det måske lidt modløshed. Ikke? Det er meget at løbe rundt i 40 minutter, hvor man synes, man løber ind i to bal hver gang, man prøvede noget. Det var jo reelt det, vi oplevede. Altså, vores angrebsspil fungerer ikke. Vi får... spiller mod et russisk hold, der spiller angrebsspil på grænsen af bas hele tiden. Vi får ikke et kældelse. Vi får et angrebsfejl hvert efter 52 minutter. Så er det svært, ikke? Altså det har vi ikke fysikken slet ikke vant til at spille på den måde der. Det er Togo Vanhoffs mange screeninger, du tænker på? Ja, og de er også, når de kommer ind mand til mand konfrontation bag spillerne, så ligger det lige på grænsen hele tiden. Hvordan kan I nu blive samlet op indtil... Der er jo kun få timer til kampen i morgen mod Sydkorea. Jeg tror, det vigtigste er at få den her kamp ud, og i hvert fald alt det negative ved det, ikke? Så tage fat i en positiv oplevelse, vi havde de første 20 minutter, hvor vi reelt har overtaget. Og så ellers arbejde med næsten forberedelse til Sydkorea, ikke? Altså det, man må tage det og smide det væk, ikke? Altså det lærer man jo så med elitidrætsspiller, ikke? Man tager nogle oplevelser, og så må man smide væk, fordi næste kamp ligger dagen efter, så... Er det forfra, så er der nogen, der er dårlige, og nogen, der er gode, så kører det hele tiden. Vi håber, det lykkes for jer, trods den kort tid. Og så hold spillet kørende. Hold spillet kørende. Ja, ja. Fenger reducerer. Det er godt varieret, Michael Fenger. Normalt ligger Michael Fenger, så læner han sig til sin
egen venstre side, og når han gør det, så er han tilbøjelig til at skyde ned til målmandens venstre fod. Men han varierer rigtig godt i den her situation. Han er vidner. Godt finger. Danmark foran for første gang i kampen. 13-12 efter 12,5 minutter spil af anden halvleg. Og så hold spil. Hold presse, hold presse. Tålmodighed, ja. Finger til 15-15. Har spillet en god kamp i dag, synes jeg, Michael Finger. Og det har han heldigvis stadig ikke. 4-3 til Danmark efter godt 10 minutter, godt 11 minutter spil. Det er tydeligt at se, at Mads Olsson regner med, at Michael Finger laver sin gammelkendte med at læne sig til sin egen venstre side og køre den ned til. Og endnu en scoring fra fløjen. Michael Finger til 10-14. Stabil havløs, John Iversen. Mads Olsson står stadigvæk hos svenskerne. Og Finger kan heldigvis også stadigvæk score på straffekast. Og han scorede to straffekast. Maks chancer for at kvalificere sig til kommende VM. En kvalifikation allerede nu, vi kunne give tid til at spille et hold sammen, som måske ville kunne gøre en bedre figur om to år, end det her landshold hidtil har gjort her i VM-turneringen i Sverige, men de to kampe, hvor man er en opgave, så har vi en rigtig god chance for at køre den her hjem. Michael Finger binder sig forbi István Pastor og Danmark på 3-2. Så vi Michael Fingers gamle favorit læne sig lidt til venstre side, og så kører den over til målmandens venstre ben. Målmanden var godt klar over, den kom. Men vi regner med, at vi her fra Danmarks Radio kan producere kampen og vise i hvert fald et kvarters uddrag fra klokken 21.15 i morgen aften. Michael Finger har droppet badet i hvert fald i første omgang at komme herop i vores lille studie. Michael, for et år siden, der blev du noget af matchvinder, scoret til 16-16 i sidste sekund mod Island. I dag kan vi slet ikke komme i nærheden af et uafgjort resultat. Hvorfor egentlig ikke? Jeg tror, at det helt afgørende problem i dag er, at vores angrebsspil overhovedet ikke har klasse mod det islandske forsvar. Først halvleg. Ja, føles det så, at vi bare løber rundt, men de står bare og flytter rundt på os, som om vi var tilsigtet. Altså, vi har ikke fysikken og timing i denne her kamp til at komme igennem Island. Og det er egentlig også vores erfaring i de andre kampe, vi har spillet deroppe. Men i dag var det bare meget grejt. Vi havde på forhånd frygtet, at det var forsvaret, der ville det største problem. Mangler både Ken Jørgensen og Helstedt Kildelund? Nej, altså, jeg synes, forsvaret var ikke fremragende, men det var heller ikke sådan, at man tog sig til hovedet. Altså, det der sker, er vi jo... Vi ikke kan komme igennem og lave nogle halvdårlige skud, fordi vi er presset, og så løber de op og scorer på kontra. Og det var sådan set kort beskrivelse af første halvleg, der var kampen slut for hjælp. I var langt nede efter nederlaget til Rusland i Malmø før kampen, den vigtige kamp mod Sydkorea. Nu skal I sandsynligvis spille om en 9. plads med Rumænien i morgen. Kan I rejse, jeg tror du, til den kamp? Ja, det tror jeg, eller det ved jeg, vi kan. Det tror, vi har hele tiden vidst, at vi har haft 2 chancer, ikke? Og alle har selvfølgelig gerne vil gribe den første og den bedste, men nu får vi en i morgen, og vi har jo en de sidste par år haft rigtig godt fat i Rumænien, så jeg håber også, at vi får det nu, men det bliver svært, og der får vi nok større problemer forsvarsmæssigt, i og med, at vi ikke har kendt og hvis Kildelund med. Men du er altså alligevel fortrøstningsfuld? Ja, det erfaringen er jo især under den her VM-turnering, men generelt, når man spiller det her elitehåndbold, man smider alt det dårlige væk, og så har man en ny kamp til at
få revanche, ikke? Og du vil se, at nogle af dem, der var umulige i dag, er fremragende i morges. Det håber vi så på. Mærke til, hvor langsom han egentlig er til at løbe med hjem. Det er noget af det, der skal udnyttes i det danske taktik i dag, at rumænerne ikke virker alt for sikre i det, der hedder kontraløbet. Michael Fenger. Michael Fenger. Danmark på 6-5. Og igen så vi en lille smule fart i angrebet, afleveringen fra Erik Weyer, og Fenger i fuld fart i overstregen. 6 mod 4. Det bør give resultat. I hvert fald først om her. Fenger scoring. Så skal der arbejdes frem af banen. Skal vi frem og tage Liku. For det første, fordi der er opbakning mod midten, og for det andet, fordi Bontas 9 ud af 10, jeg får ikke at sige 10 ud af 10 gange, går mod sin egen højre side. Og jeg var lidt for hurtig til at sige, at rumænerne reducerede til 10-11. Det var heldigvis kun 9-11, og her så endnu en dansk scoring i genføring på 3 mål. Og så for en sjældent gang skyld et brud på Danmarks Radios regler om ikke at drikke i arbejdstiden. Skål og tillykke med det til Michael Fenger og Erik Weyer Rasmussen. Tak. Bagud 18-21 med 12 minutter igen. Hvordan vinder man det? Michael, det ved du. Ja, det er godt. Det ved jeg faktisk. Ja, jeg kan ved i hvert fald, at vi gjorde det her. Vi var ved at gå, jeg tror lidt, holdet var ved at gå en smule op i Liebling til sidst. Og så måtte vi bare holde det positive lille op, og så er vi heldige med, at rumæneren får en udvisning, og så er nødt til at skifte ud. Og det giver så et ryk, og de laver så nogle fejl, og vi er faktisk bedst, når det gælder her de sidste 10 minutter, og så løber vi blevet på kontra. Og så er det danske landshold med ved VM i Island om 2 år. Er I med, eller var det farvel og tak nu? Altså, Michael bliver opvedet lidt nu, men altså, jeg holder helt sikkert. Jeg vil jo sige, at det er meget sket slutfasen. Ja, det der faktisk sker, det er, at folk begynder at råbe og skrige og skæve sig og skælder hinanden fuldstændig urimeligt ud, og alle er enormt usaglige, og hver eneste gang man selv har lavet en fejl, så brokker man sig over de andre, og det hele gik fuldstændig amok. Men det var en meget, meget gunstig situation at være i. I stedet for, at folk var begyndt at klasse sammen og var gå ind i sig selv og havde mistet selvtilliden, så er det rart, at folk gik ud af sig selv i stedet for. Og det gav sådan en pragtfuld dynamik. Nu sagde du, at Michael spiller videre, og du slutter helt sikkert. Michael har sagt, at han slutter før det her VM. Er det slut med jer begge to? Ja. Jeg skulle være sluttet inden det her VM. Det var godt, jeg tog et ekstra med. Ja, det er helt sikkert, at jeg stopper nu. Altså, det har været besluttet for længe siden. Men jeg synes normalt ikke, det er særlig heldigt, når spillerne render rundt og ligesom op til et VM bekendtgør, at de stopper lige efter. Hvordan var det så at stoppe på den her måde? Det kunne vel ikke være bedre? Det var perfekt. Altså, for at sige, Erik og jeg var jo med til at spille os ned i B-gruppen i 86. Du får vi lov til at spille op, ikke? Altså, det er ligesom et å, der er flyttet for vores skulder, ikke? Altså, jeg tror, vi begge to føler os meget lettet. Mere et sådan jublende glade, ikke? Hvor de unge spillere har nu 10 år, de kan se frem til, ikke? I hvert fald forløbet 2 til AVM. Ikke? Så kan vi bare sætte os hjem i sofaen og sige, puha, vi kommer op der, hvor vi bragte os. Og det kan I så gøre med. Det er meget skægt det år, som Michael taler om det her. Jeg følte lidt at slå rum på Michael i så mange år. Det her, det bliver jo dejligt at så kunne tage hjem i klubben. Og jeg tænker ikke, at jeg skulle spille sammen med ham og hans umulige afleveringer. Det er dejligt. Ej, det må være herligt. Men nu kan I i hvert fald slutte med hver sin rekord. Erik, du har scoringsrekorden, og Michael, du har landskampsrekorden. Ja. Han troede jo, at han lige ved at kunne komme tæt på, ikke? Det er en fra, og så troede han selv på det. Så han har gået hele 14 dage og spurgt, om jeg ikke var skadet, og jeg ikke havde mistet et ledbånd eller brækket benet. Altså. Sådan er det, ikke? Det må du finde dig i, Erik. Den rekord har Michael. Ja, det har Michael. Jeg vil sige, som Michael sagde, det er en utrolig lettelse. Jeg kunne få lov til at aflevere det hele i A-gruppen. Det betyder meget, tror jeg, for os begge to. Og det er en skøn situation at trække sig tilbage. Jeg synes også, at det vigtigste for os er også, at vi kommer jo ind som nødløsninger. Meget, det er jo et sats, DHF har taget det her med at tage os med, fordi hvis det var gået galt her, så havde man faktisk spildt lidt tid. Ikke? Men nu får holdet 2 år til at forberede sig i, og det tror jeg også, der er behov for, ikke? For at få et slagkraftigt enhed til AVM. Hvordan er det at ligge ind i sådan en klump, være med til at danse rundt der?
og store, stærke mænd, Michael, de bliver som små børn, omfavner hinanden. Og det er de spørgsmål, jeg gerne vil svare på. Jamen, det er jo de der famøse op- og nedture, som gør det værd at være med, ikke? Tillykke med det. Tak for det. Og have en god aften. Tak skal du have. Det får vi.